And are you writing 2 yorks, Alfred? 2 yorks, yeah. Two turbot are going to 22. Jeg kommer fra en familie, som altid har været interesseret i mad, og mad har altid været omdrejningspunktet i familien. Og da jeg så var færdig på efterskole, da jeg var 15, vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle. Jeg havde egentlig snakket om før, i mange år, jeg gerne ville på kokkeskole, men det blev aldrig. Så jeg endte med at tage på gymnasiet, fordi det virkede åbenlyst. Og efter at have været der i et halvt år, der sagde jeg til min familie, at det kunne jeg ikke bruge 3 år på. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle bruge gymnasiet tilbage efter, fordi jeg skulle ikke være sidde på et kontor resten af mit liv. Så jeg sagde til min familie, at jeg kunne godt tænke mig at droppe ud af gymnasiet, og det var de meget imod. Men til sidst så siger min far så, jeg forstår det godt, og hvis du ikke vil gøre gymnasiet, hvis du ikke kan gennemføre gymnasiet ordentligt og vil gøre det 100%, så synes jeg, det er bedre, at du laver noget, du hellere vil gøre 100%. Så jeg færdiggjorde 1.G og tog min 1.G-eksamen. Og så havde jeg sommerferien, og senere startede jeg på grundforløbet. Jamen, Henne Kirkeby Kro er jo et meget, meget specielt sted. Jeg har nogle af mine allerbedste venner, som jeg arbejder sammen med her. Og det er altid vigtigt, at alle har det godt, alle er glade, og vi laver sjov, og vi hører høj musik, og vi laver fis med hinanden, og arbejder virkelig igennem, for at vi alle sammen skal komme ud på den anden side og hjælpe hinanden og sende rigtig, rigtig god mad ud. Og det synes jeg egentlig også, vi gør. Stemningen af, jeg synes stort set altid er god. Selvfølgelig kan der være nogle tidspunkter, der kan være nogle pressede situationer under service, og der kan være nogle gange, hvor det hele bare er lidt træls, og så skal man ligesom hjælpe hinanden, og så finder vi ud af det samme. Det kræver dedikation, det kræver en eller anden form for passion. Selvfølgelig, vi har det meget svært at holde vores timer. Det er ikke som et 37 timer om ugen, og man er fri hver weekend. Man er i den her branche, man er på arbejde, når alle andre fester. You know, når alle andre er til fest, det er os, der laver festen for de andre. Right then, ladies and gentlemen. Saturday the 11th of November 2017, we have 37 guests at the inn. Okay, the first table is 6 o'clock, last table is at 7:30. Table 1, 2 guests, golden wedding anniversary, stick a flag on the table. I wouldn't say it's an extra job, it becomes part of your job. You have to manage your expectations of a trainee, and the thing is, if you get someone who's completely new, there's a positive and a negative side to it. So the positive is that you can train them to be however you want them to be, you can teach them in your way. So if they've only ever worked here, they've got 3.5 years of working in the Henne way. You know, the downside to that is obviously an educated chef will have more of a broad grounding, you know, a wider education. So you have to watch over them less. You have to give them less of your attention on a one-on-one basis, because obviously that can be quite time-consuming. But yeah, definitely. What I really like about it is that we're investing in the future of Danish cuisine. You know, I really like the fact that we're taking trainees on here, and in a few years' time, they're going to be taking their own teams on, and it's all come from inside Denmark
for the future of Danish gastronomy. Yes. Jonathan, om 10 år, jamen jeg tror helt sikkert stadig, jeg laver mad i en eller anden form. Men det er det, der er sjovt ved hende, at når du først har, hvis du har stået i lære på hende, så tror jeg, det er svært at gå ud og arbejde på en anden Michelin-restaurant, fordi at det er så anderledes. Altså, du kommer ikke til at arbejde på en Michelin-restaurant, men indtil den her nogen steder i hele verden, hvor vi har det så godt, hvor vi sidder ned en time hver dag og spiser aftensmad sammen, og hvor vi møder klokken 10, og hvor vi hygger os, og vi holder. Altså, jeg tror, det kommer jeg aldrig til, fordi der er bare et vist antal ting, jeg vil lade gå ud over mig for at skulle arbejde i køkkenet. Og jeg vil aldrig, hvis jeg følte, at jeg ikke havde det godt på en arbejdsplads, så vil jeg gøre noget ved det, fordi jeg er egentlig ligeglad med, hvor mange stjerner de har. Det føler mig, at det føler jeg for alle, det tror jeg for alle, at der er mit liv mere værd end det, end der skal stå. Så. Men jeg laver helt sikkert mad, altså jeg arbejder på et eller andet hyggeligt sted, hvor vi laver noget god mad.